jeg kalder over radioen, når vi kommer ind, okay? Kom. Jamen, så kan vi så ikke give hold numre. Det der, godt, I hold numre. Et. Okay. Og to. Og tre. Okay. Vi holder to. Jeg går ind og tjekker op på det. Jeg er ligesom nødt til at skyde. Jeg forstår mig. Så er der tre, der står her. Og så skal der være en forhandler. Det er bare mig, Louis, vi går over. Hvem er forhandler? Hvem er forhandler? Der står to derovre. Nej, der skal være to i hver side. Der skal være en forhandler. Lederen her forhandler. Ja. Altså, to ved bagdøren, og to ved fordøren, og en forhandler. Ja, og så, så når vi giver kald, så... om gidslet, okay. Jeg så sætter jeg på døren. Skud. 200. Var det... Mikkel, hvad der er hvad? Jeg ved heller ikke, hvem der er hvad. Hvad? Var det der? Var du... Wow! Det er svært at kende forskel. Wow! Var du gissel, eller var du eller var du bankrøveri-ting, eller hvad var du? Jeg var bankrøver. Er det mig? Han var god. Ja. Han skød mig. Svært at kende forskel. Wow! Han kan godt finde noget. Carl Hamskov. Hvordan kender du mit navn? Ja, for jeg kender sgu alle navne til politistyrken. Ja, okay. Godt. Hvad er dit p-nummer? 26201. Bagnummer? Jeg har ikke fået noget. Okay. Du var sammen med... Louis. Han står ham, der står med den der blå. 2404. Ja. Det klarer du faktisk rigtig fint sammen. Det eneste, der bare trænger lidt ned, det er, at du bare direkte rusher ind. Du giver det ikke til genkende. Men du siger, at du er politiet. Jeg prøver heller ikke lige helt rigtigt at forhandle med gidseltagerne. Men ellers så gik det faktisk ret godt med, og 6-0-1, du er desværre dumpet i akvæsttræning, fordi du var alt for usøgs ude foran.